Det skal være slut med, at syge mennesker plages gennem den ene arbejdsprøvning efter den anden. Og det skal være slut med den endeløse venten, hvor borgeren kastes rundt i systemet. Jeg oplevede, at jeg har haft en dejlig dag, hvor jeg ved, at min mor hun har været ude og snakke med kommunen. Eller hvor jeg ved, at der er et vigtigt brev, der kommer. Og så ved jeg bare, at når jeg kommer hjem, så sidder hun der, og hun tuder. Hun hulker. Det vi skal gøre, det er at råbe rigtig, rigtig højt, så de kan høre det inde på Christiansborg. Og rigtig, rigtig højt, så de kan høre det herinde på Rådhuset i Odense. At det er bare ikke i orden. Hun har hjernesvulst, halstumor, astma, bronkitis, diskopolaps, slidgigt, angst, PTSD. Lad mig lige slå det fast med syvtommersøm. Hun kan ikke få førtidspension. Så det er ikke klønkeri, det er virkelig alvorlige problemer, vi har med sygdom og med arbejdsløshed. For vi er jobcenter, så for vi er ramt på sjæl og krop. Først der bare kan tage os sammen og gå ud og få et job. Vi er med til demonstrationen for et værdigt liv. Arrangørerne af Facebook-gruppen Jobcentrets Ofre, der vil gøre opmærksom på de urimeligheder, man kan udsættes for, hvis man er langtidssyg og på kontanthjælp. Jeg har brugt mine sidste kræfter på at være her i dag, og jeg ved, at det koster mig bagefter rigtig meget. Og jeg er så ked af, hvis det her skal omsættes i arbejdsevnen, fordi den har jeg ikke. De senere års mange såkaldte reformer af dagpenge, kontanthjælp, sygedagpenge og førtidspension har skabt mange frustrationer blandt de ledige. 7.1. 2013 har det ikke godt og sover der røven til. Mega hovedpine. Kan næsten ikke komme ud af sengen. Bare en time, så måtte tage hjem, da jeg ikke kan holde ud at være her mere. Ikke kun fordi ydelser som dagpenge og kontanthjælp er blevet reduceret eller udhulet, men også fordi der lægges et større pres på syge borgere, der tidligere ville have fået tilkendt en førtidspension eller et fleks- eller skånejob. Alle de områder er under angreb, og jeg synes, at det med aktivisme kombineret med noget parlamentarisk aktivitet, det er det, vi har behov for. Og jeg synes, det er utrolig interessant, at de mennesker som selv er ude for sygdomme og har problemer med systemet, at de selv ligesom organiserer sig og laver aktivitet. Jeg synes, det er virkelig smuk empowerment. De fratager eller begrænser støtte til mennesker, der står uden arbejde. Mennesker, der står med sygdom eller handicap. 22.2. Laver det ingenting, har det ikke godt, og synes, det er frygteligt og et mareridt at være her. Gik hjem kl. 11 under hovedbilen. Jeg, et barn, bliver nødt til at trøste min mor på grund af den måde, hun bliver behandlet. På grund af, at som digtet sagde, og som Biver sagde, at nogle gange bliver vi ikke behandlet som mennesker. Udover de politiske taler, så var der også flere personlige beretninger om at være blevet klemt i systemet. Er I klar over, hvor galt det her det står til? Synes I, det her er ok? Og der er mange historier ude i virkeligheden om, hvordan syge på kontanthjælp har været igennem et utal af gentagende arbejdsprøvninger i op til flere år. Og når er man et offer for jobcenteret? Det er man den dag, hvor man kan se, at ens sag ikke bliver afgjort. At man, hvor det egentlig, alt, man har fået samlet alt, hvad der er beviser, kan man sige, for at man er syg på en eller anden vis. Men at jobcenteret så lige skal finde ud af noget mere. Og der er faktisk ikke mere at finde ud af. Så man bliver sådan lidt trukket, og der går lige 3 måneder, der går lige et halvt år, og hvor man ikke hører noget. Og man er fastholdt på den her meget lille ydelse. Og jeg har været i gang nu 7 år. Det var jo hende midt i en kørestol, og så et putterkamp rundt om. De bliver ved med at snakke ressourceforløb, men da jeg har angst faktisk, og har haft rigtig mange dårlige oplevelser i mit arbejdsliv, så udvikler jeg angst, når jeg skal ud og forholde mig til andre mennesker. Hvis jeg skal forholde mig til, hvad jeg selv er. Derfor kan jeg heller ikke tale ind i min sag, min sygesag. Jeg kan godt tale generelt, men jeg kan ikke tale ind i min sygesag. Så jeg er en af dem, som bryder sammen, hvis du spørger, hvordan jeg har det. Og på den måde, der er jeg jo skide bange for at komme ud i et ressourceforløb. Det
De senere år socialpolitiske reformer, der er blevet til under skiftende regeringer, er alle blevet fuldt på vej med argumenter om, at de henholdsvis har været nødvendige af økonomiske grunde, for at der også skal være råd til velfærd i fremtiden, henholdsvis med politiske argumenter om, at flest muligt skal være til rådighed for arbejdsmarkedet i længst mulig tid. En retorik og handlinger, der ikke kun har skabt et øget økonomisk pres på arbejdsløse borgere, men også et holdningsskift i det danske velfærdssamfund, der for nogen får en manifestation som jobcentrets ofre til at fremstå som klynkere. Mange af os, der er her i dag, vi har siddet hjemme i vores egen små stuer og følt os som klynkere, fordi det er det, vi bliver mødt af i systemet. Og det er først, når man begynder at opdage, at der er faktisk mange, der bliver behandlet på samme måde, og det faktisk ikke er okay. Ifølge loven er det ikke okay, at vi bliver, men det har du simpelthen ikke kræfter til, når du er syg. At gå ind i, du har ikke kræfter til at være politisk aktiv, du har ikke kræfter til at gå ind og læse, hvad har jeg egentlig ret til. Det er det, vi kan hjælpe hinanden med ved at mødes i grupper. Jamen, det er alvorlige problemer. Det er først, når man selv kommer i de her problemer, at man kan opleve, hvor svært det er at være fattig og blive udsat for de fordomme og den hets og den negative diskurs, som er alle vegne. Man kan næsten ikke åbne for fjernsyn eller radio, uden at man hører, at som kontanthjælpsmodtager, der er man et problem, og at man snyder, og man gider ikke arbejde, og alle de her løgnhistorier, som er omkring mennesker i meget vanskelige situationer. Så det er ikke klunkeri, det er virkelig alvorlige problemer, vi har med sygdom og med arbejdsløshed. Vi har fået et system, som egentlig skulle hjælpe syge videre her i livet, til et system, der er med til at nedbryde i forvejen syge mennesker. Du er nu ikke i stand til at åbne PC. Der er sin postkasse, der er guld liggende op i kommunen. Jeg har sidste år set min kasse falde fuldstændig sammen for mine øjne. Så nu har jeg et spørgsmål til René Juncker og Steen Møller. Det er kraftedet med jeres ansvar. Hvorfor har jeg gjort min kasse psykisk syg? Demonstrationen ved Odense Rådhus var, som nævnt, arrangeret af Facebook-gruppen Jobcentrets Ofre. Men selvom der findes en del andre lignende grupper, der organiserer socialt udsatte borgere, så er der ikke nogen større interesseorganisationer, der arbejder målrettet med rettigheder for arbejdsløse, sygdomsramte borgere, der sidder fast i systemerne. Altså forbevægelsen har også ytret sig omkring de problemer, der er med førtidspensionsreformen. Men det er sket, synes jeg, og det er meget fint og positivt, men jeg synes, det er sket meget sent. Allerede dengang man var i gang med at indføre de her førtidspensionsreform. Der var der rigtig mange, der påpegede de problemer, som vi møder i dag. Og jeg synes, at fagforeningerne, de skal være mere aktive. Altså, det er også deres medlemmer, de handler om. Giver det så noget at så være med i sådan en Facebook-gruppe, og så kunne finde ud af at så stå heroppe foran Rådhuset? Ja, det gør det. Og jeg vil sige, at det går to veje, fordi den ene vej, det er selvfølgelig det, at du bliver bombarderet med rigtig sørgelige sager. Og nogle gange bliver fyldt op af det, så man næsten ikke kan rumme det. Og den anden ting er jo, at vi som os nu er gået sammen og sagt det her, det skal der simpelthen råbes op om. Det giver på en eller anden måde noget ny energi, og det giver en god følelse i kroppen, at man strider imod. Og jeg har faktisk aldrig været til demonstrationen før. Det er min første, den her. Og jeg har det godt. Jeg har det godt med det. Jeg er pisse træt, men jeg har det godt.